Og så er han med, eller er det bare en? Han vinkede sgu lige. Det var en af de lokale. Ja. Oh, ja. Der var ingen, der sagde, han ville køre ned ind i journalen. De kunne ikke se ham. Ud af skyggen, ud af skyggen. Smil, så vi kan se dig. Han har bare kørt for os og smil. Det var sådan helt lyset. Det er derovre, der er godt. Så er det lige mere, der skal udgå, tror jeg.